Hej alle sammen. Jeg vil gerne bare lige fortælle jer noget. Hvis I ser kanalen Magnus og Roman, altså min og Magnus' kanal, og vi ved godt selv, at der ikke kommer nogen videoer ud lige nu. Men i sommerferien, der kommer vi til at uploade meget på den der kanal, på Magnus og Roman. Så vent til sommerferien. Husk at subscribe til Magnus. Husk at subscribe til mig. Og til Magnus og Roman. Vi vil gerne rent faktisk gøre det ramme 10 subs. Mig og Magnus. Så gå lige hurtigt ind og subscribe til Magnus og Roman. Og Magnus Bøm. Og RPG. Ja, mig. Ja, det er bare lige det, jeg skulle sige for den her video. Hvis I kunne godt lide videoen, så skal I give den der video en like. Husk at subscribe, og så ses i næste video. Farvel, farvel.